Godmorgen, velkommen til endnu en dag i mit liv. I dag er det søndag, det bliver en dejlig dag. Jeg slog lige kameraet op i ruden. Vi er selvfølgelig sammen med Julius, og du ligner altid en, der ikke gider at filmes overhovedet. Det er sådan, du ser ud. Vi skal ud nu og spise lidt brunch, så vi lige får en god start på søndagen. Og så er det ellers bare, som sagt, ren afslapning i dag. Vi er kommet til Nørrebro, så skal vi have noget lækker brunch. Prøv lige at se her, hvor lækkert. Vi har taget præcis det samme. Og det her, ikke? Jeg tror, det er bolleæg. Og til jer, der virkelig er trofast inde på min main channel, så ved I, at bolleæg, det var det allerførste, jeg lavede i Brohavs køkken nogensinde. Og det var faktisk Julius, som viste mig opskriften. Nu har vi spist noget mad, og det smagte mega lækkert. Men nu, der sidder vi i bilen ude foran lejligheden. Vi gider ikke til at løbe op, fordi det regner helt vanvittigt meget. Vanvittigt meget. Fordi det er vand, det regner med. Jeg magter det ikke. Okay. 3, 2, 1. Hold k***. Vi klarede det. Kæft, jeg blev våd. Vi gjorde det. Vi kom op i lejligheden. Blev mega våde. Men sådan er det. Det er totalt søndagsvær i dag. Det er faktisk meget hyggeligt. Fordi vi skal bare være inde for i dag og bare kede og slappe af, og det er også rart en gang imellem. Da vi så kommer op i lejligheden, så står der en slange i et glas, og så har vi fået nye planter. Jeg tror, det er Jonas, der har været på spil. Jeg ved ikke, hvor de handler lige nu. Men det er lidt mærkeligt, det der. Vi sidder bare... Hvorfor griner du? Jeg ved det ikke. Vi sidder bare og drengehører mig lidt, bad Julius mig om at kalde det. Vi sidder og sender YouTube, sidder og spiser noget lækker slik her. Det er mega lækker. Og... Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Der skal jeg ikke skide i dag. Men det er dejligt, det er hyggeligt, det er faktisk mega rart. Ikke at have nogen planer. Det regner stadig, så man kan komme ud. Og det regner stadig. Der er ikke noget, der er dårligt vejr, kun dårlig påklædning. Der er en, der skriver, at du ligner Jakob Ditzel fra siden. Det her, det er Jakob Ditzel. Okay, han skal lukke røven. Han skal lukke sin nødsel, når han skal. Jonas og Simon er kommet hjem. Pat. Hvad? Det så var ikke mig for vildt. Jo, jeg gjorde, så det. Jeg filmede det der. Det vil jeg gerne se. Hvad så, Pat? Hvad har du lavet? Pat. Pat. Jeg har været på ferie. Du er aldrig hjemme. Nej. Du er aldrig hjemme. Nej. Hvor er du på ferien? Jeg har været i Hornbæk. Nej, det er, ej, du har da ikke været... Han vidste ikke, hvor Hornbæk det lå tidligere. Det vidste jeg ikke. Jeg kørte derhen. Hold kæft. Jeg er ikke god sådan der. Nej, det er heller ikke. Og du spiller i hele landet, så ved du hvor Hornbæk ligger? Nej, jeg ved faktisk ikke, hvor så meget ligger. Hvor ligger Svendborg? Jeg skal lige sige det. Fyn. Du troede, det var Jylland, da jeg flyttede ind her. Kæft, det er pinligt. Og så lige om lidt, der smutter Jonas igen. Ja. Og så er det bare mig, Simon og Julius igen, som altid. Du burde flytte ud, Jonas. Ja. Fordi du er her aldrig. Det burde du overtage for mig. Ja, det burde jeg faktisk. Ja. I stedet for, at jeg flyttede med. Nå, jamen, hej piger. Hey. Hey, hygge. Vi ses. Pat. Hej. Vi får en lille møs. Lille møs. Ja, okay. Hvad skal du, Simon? Jeg skal køre. Hej. Ej, for helvede. Nå, så blev jeg lige forladt der. Jeg ved ikke, hvad Simon han skulle. Men nu er jeg så alene i lejligheden. Pat, nu har jeg vlogget i cirka 4 dage. Og jeg vil sige, det er sgu lidt udfordrende, især når man bare er herhjemme i Danmark. Man kan sige, når jeg er ude at rejse, så laver jeg også vlogs i mange dage i streg. Men... Der er min rejse ligesom tilrettelagt efter vloggen, sådan så vi laver fede ting hver dag, sådan så vi har noget at vise på vloggen. Her, der er jeg bare sådan, så er jeg lige hjemme, så spiser jeg brunch, så er jeg hjemme igen, så ligger jeg og ser fjernsyn en hel dag. Det er ikke særlig tit, jeg slapper så meget af, som jeg har gjort i dag. Det har virkelig, virkelig, virkelig været rart. Ja, det har virkelig været tiltrængt. Men med hensyn til vloggen, så synes jeg også, det er mega sjovt faktisk at vlogge. Jeg synes, det er meget hyggeligt sådan at gøre, at sidde og klippe der om aftenen og sådan noget. Så hvis nu I vil have, at jeg skal sådan... Ikke daily vlogge, men prøve at daily vlogge her på min second channel. Så smid lidt like og jamen, ned i kommentarfeltet kan I også skrive, hvad I sådan vil se på den her kanal. Hvad I synes, jeg kan gøre bedre end de her vlogs og sådan noget. Der er nogen, der har skrevet, at jeg lige skal tjekke, hvordan man stabiliserer det her kamera ordentligt. Jeg kan også godt se, at det ryster lidt meget og sådan noget. Og lyden er udenfor, jeg ved også godt, der går lidt vind i mikrofonen nogle gange og sådan noget. Men det er helt nyt kamera, jeg skal lige have leget med og sådan noget. Men kom gerne med noget konstruktivt ned i... Bion, og så, jamen, det her det er jo egentlig bare min second. Det skal jo ikke være så flot og så fint. I hvert fald, det bliver overhovedet ikke de her vlogs på min second. Det bliver slet ikke godt, lige så godt redigeret, som de gør på min main. Hvor jeg lægger musik henover, der er slow motion dækbilleder osv. Det er egentlig bare for grinerens skyld, det her. Men det er i hvert fald virkelig nice at
bruge den her kanal så meget, og så er det også virkelig nice, at jeg bare kunne slappe så meget af i dag, og egentlig også de sidste par dage, hvor jeg bare har gået og hygget mig lidt, fordi det har jeg trængt til. Men så i morgen, der er det back to work. Simon er tilbage, og der er pæt. Mega lækkert. Kæft, det er dejligt. Når man bor ude, så er frysepizzaer det bedste i hele verden. Det er det også, selvom man bor hjemme, men altså, alligevel. Skal vi lige tjekke her, om den er landgodkendt. Åh, den er ret god varm. Den er for varm, man kan se ikke. Åh, man kan se ikke smage, om den smager godt, men det tror jeg, den gør. Det er mig, der har lavet. Du har sat den i ovnen, taget den ud, skåret den. Du har skåret den rigtig flot, synes jeg. I know, she was sick for that. I'm active. Klokken er blevet 10. Vi har lige siddet og set film. Hvad sad vi og så, Simon? Vi så Entourage. Entourage. Og nu der vil jeg gå i seng. Simon han skal lige arbejde, fordi han er rigtig businessman på en søndag. Og jamen, det betyder sådan set, at den her video er ved at være slut. Den her vlog. Jeg ved godt, der er ikke lige sket så voldsomt meget i dag. Den har ikke været så lang vlog. Men jeg tænkte, hvorfor ikke bare smide det op alligevel. Så jeg vil sige tak for at I så med. Husk at smide et like, skriv en kommentar. Husk at abonnere, og så skal jeg heller ikke forlange mere andet end I selvfølgelig også kan stemme til guldtuben på et eller andet i en eller anden kategori, hvis I har lyst. I hvert fald så ses vi bare forhåbentlig i min næste video.